Jeg ser ikke rigtig nogen mere. Min kæreste, hun har droppet mig, og mine venner vil heller ikke se mig mere, fordi at jeg prioriterer noget andet. Hvis jeg kan se, noget ikke er i vatter, eller noget ikke passer på det mål, det skal være, den er 3 mm fra, så går min hjerne helt amok. 3, 2, 1, nu! Herop til Skills, der er jeg så flyttet ind i værkstedet de her uger op til, og morgen, Michael. Det eneste, jeg laver, når jeg står op, det er jo bore. Den 16. Det er rigtigt.